Så er det morgen her på Plagstranden ved Kanum i Sydthailand, ved Suratani. Klokken den er cirka 6:15 om morgenen. Solen er ved at stoppe lige så stille og roligt. Stranden vender mod øst, så man har solopgangen her. Der er liv på stranden her om morgenen. Her det er der bad hver morgen. Fiskerne ude med deres garn og se hvad de kan fange. Og herude der går der også en fisker. Gør de hver morgen, og nogle gange også om sidste eftermiddagen, solnedgang. Inde i selve Kanumby, som ligger 2 kilometer fra, der er der en stor fiskehavn. Der var den at kigge her den anden dag med selvfølgelig massevis af fiskeskib eller fiskekutter, hvad man nu vil kalde det hernede. Gamle træbåde, som vi bruger til at fiske fra. Der står hans kammerat derovre og trækker ind over den anden side. Man kan selvfølgelig gå hele vejen ud langs på stranden her. Man kan se de lyser helt over i baggrunden derovre. Så er der en god restaurant derovre, det hedder Kanum Seafood, hvor man har en fantastisk udsigt om aftenen, hvor man kan sidde og kigge ud over bugten her. Og så på den anden side, der har man så ved det Koh Samui. Hvis jeg vender mig om her, så har man stranden til den anden side, der kommer endnu en fisker gående. Og det man skal lægge mærke til blandt andet, det er, at der er ikke nogen høje hotelbygninger her. Når man går hen langs den strand her, stranden skal være cirka 8-10 km lang, så er det ikke mange resorts, man ser. Der ligger en 4 stykker derhen af, og så ligger der nogle små, hvad skal man sige, steder med guesthouses, bungalows og så videre, som man selvfølgelig også er et sted, hvor man kan bo. De har nogle udmærkede lækre bungalows ned til strandkanten hernede. Vender sig og se, hvad der skete der. Folk kan ud og gå tur her på stranden om morgenen. Vi prøver godt hen og kigge. Men det har været nogle fantastiske dage her ved Kanum. Virkelig dejligt sted og en skøn strand. Man kan gå nogle dejlige ture, har ikke mødt så mange mennesker. Og badevandet er virkelig dejligt, der er sandbund derude af, og det bliver ikke dybt hurtigt eller noget. Og der er ikke så meget tidevand her. Spændende at se, hvad de har fanget. Der ligger jo langs med stranden her, flere andre steder ligger der jo flere seafood-restauranter. Priserne de er meget fornuftige. Var ude og spise seafood den anden dag. 3 retter, 3 mennesker. Kom af med 120-30 kroner. Fik lidt frisk fanget fisk, lidt rejer og så videre. Trækker de ind her, så ligger der et resort lige herovre, der hedder Ava Resort. Har nogle dejlige, det er ikke bungalows, men en hytte og en god morgenmad og en pool, og så kan man ligge der på en stol der, eller
en seng der og nyde udsigten ud over bugten her. Nu prøver jeg at se, om de har fået noget af nettet her. Det er spændende at se. Der var en fisk, der sprang op derude i hvert fald. Ja, der er fisk der. Der er fisk. Ja, der er fisk. Må vi have lov til at kigge med her? Ja, det har vi. Lad os prøve at se. Ja, der er fine fisk der. Der er fine fisk. Der er fine fisk. Og krabberne der, dem slår han ihjel der med det samme. Ja, det er jo fantastisk. Det er jo fantastisk. Der kan lige blive solgt hen på markedet. Til restauranterne der. Så. Men Khenom er et oplagt valg for dem, som måske har prøvet så meget andet i Thailand. Eller dem, som bare gerne vil ned et sted, hvor, som jeg fortæller i en anden video, hvor det hele er meget mere lokalt. Der er ikke så mange turister. Folk hernede er mere afhængige af fiskeri, palmesukkerproduktion, gummitræer og så videre. Men jeg har virkelig været glad for at være hernede. Jeg synes, det er virkelig et dejligt sted. Gode veje, let at komme rundt. Masservis af muligheder for at se noget. Der er ikke nogen sådan gader, hvor der er, hvad skal man sige, fest om aftenen med små barer og caféer og så videre. Det har de ikke rigtig her. Altså, når solen går ned, og man har spist, ikke, så sidder man enten oppe på resortet og spiser der og får måske en cocktail eller et glas vand, når man nu har lyst til, og så går man ellers i seng. Ja, men det var her fra Khenom af en tidlig morgen. Solen er i hvert fald blevet mere lyst i den tid, jeg har stået og filmet her. Så ja, det var her fra Khenom af.